Her ser vi Hanna og Mette lave diamond her. Det første vi skal, det er at tænde ovnen på 175 varmluft. Det første vi skal gøre, er at vi skal hakke 150 gram dime og 150 gram mørk chokolade. Og det skal vi gøre i en foodprocessor. Det kunne være der. Jeg tror vi tager bare lidt af det fast. Sådan der. Så der Cecilia, der lige væk, ellers skal det ikke komme ned. Okay. Sådan der. Okay. Vi prøver lige igen. Og så foodprocessor. Den kan ikke, det er fucking lort. Jeg skal nok blande det ind i min mund. Like. Han er ikke, den skal jo ikke. Den skal! Stop. Altså, den er kævende. Så tager den gode gammeldags version. Jeg gør det. Her ser vi Anna lave. Hold kæft, Karen. Hvad laver hun? Det er stadig dejen til småkagerne. Dejen til småkagerne. Woo! Mangler du salt, eller? Nej, jeg har lige fået sådan lidt. Okay. Der var den her bøtteting der. Skal jeg bare komme ned i? Sten. Hallo, vi skal trille dem med mel. Vi skal trille dem. Dem der. Ja. Er I klar? Alle sammen, nu skal vi trille kugler med mel på hænderne. Ikke. Okay. Zoom in. Vi kan ikke zoome ind. Nej, okay. Men nej, hvor var lige det bare fint. Så skal han også